Hallo alle sammen, og velkommen tilbage. Så er vi tilbage til Need for Speed Payback. Og den gang der tænker vi lidt, at vi tager op og ser om vi kan få en masse af delene til den nye bil vi fik sidste gang. Nissan Datsun. Nemlig. Og har dem her, de fire steder, hvor vi skal hente det. Så jeg tænker lidt, vi skal ud og finde reservedelen. Vi skal simpelthen ud og finde det. Og vi har en del af kortet her. Ja, det minder så lidt om noget, som jeg ikke lige gider sige. Men hvis fire kan se det, så kan jeg altså også se det. Men motorvej, to store motorvej, der kører sammen, tænker jeg lidt. Og så et eller andet små vej om bagved. Jeg tror faktisk, jeg kan huske den der. Det er den der. Og den der derop. Og den er lige omkring her. Og vi har jo været derovre, det viste den også. Så det er lige her omkring her. Tænker jeg lidt. Sætter en waypoint på den. Vi er næsten lige der. Del allerede. Vi har allerede fundet noget af den. Radar. Vi skal også se, hvor vi kan finde den anden. Godt til på, den er der måske. Der. Det er ligesom de andre gange, at vi skal have en jump. Hvad kan vi gøre? Ja, det er deroppe. Jump! Sådan! Første reservedel. Fedt! Næste reservedel. Der. Kan jeg vide, hvad det ligner? Hvor er det henne? En lille vej. En motorvej. Ah, der. Der var hurtigt at finde. Det der. Så har du puklen der. Og så er der den der. Så omkring her.
garanterer det ikke. Garanterer det mere enten på den side eller der. Vi prøver. Har vi et sted vi kan spawne? Det har vi. Vi tager herhen til. Så vi ses lige med. Der er allerede fundet den. Tæt op på den her bjergryg her, hvor jeg ikke kan se. Ja, det er vi. Ja, så er man på den side, hvor jeg har tørt. Til den næste. Og igen en stor hovedvej. En lille lomme af en art. Stor hovedvej, der bare drejer. Der er en hovedvej der, der drejer. Kan det være herovre? Der. Det er den her. Det er hernede, den er. Sådan. Det går da mega godt. Ved du hvad? Vi ses derhen igen. Så kom vi frem. Og vi har allerede fundet den første. Og den næste. Men vi kan ikke komme op. Jeg tror, vi skal lave et jump mere, faktisk. Og jeg tror faktisk, vi kan jump lidt. Et andet sted. Jeg tror lige, at den er lige der. Det er den lige der. Oi, oi, oi. Det kunne ikke, det der. Så meget bilen i stedet for. Sidste del. Lad os se, om vi kan finde den. Mindre vej. Kan det være luft? Basen igen. Udgrening. Lige ved siden af det herovre. Tror jeg. Eller hvad? Jo, det er åen igen. Du har puklen der. Det er det der. Eller hvad? Nu bliver jeg da lidt forvirret.
så har du deroppe, ja, det er rigtigt. Og faktisk det er, hvor den her bil den er. Det er den der samflænge, så har du der. Kvarter, det vil sige, det er her. Lige der. Lige der er det. Yes, ved du hvad, vi ses derhenne. Så er vi fremme til den sidste location. Hvordan er den? Der var den. Og der er jump der, kan jeg se. Og der er så sindssygt derovre. Og der er et jump der. Ja. Der var det. 40Z now. Jamen, og det skal vi også. Nå, hvor blev Raph af? Det er noget med, at det var herude i garage. Ved du hvad? Vi tager det hen, gør vi. Where are those derelict parts you told me about? Let's do this. Subaru. Volkswagen. Nissan Fairlady 240 set 1971. Ja, yeah. Den er så fed. Jeg har været nødt til at tjekke den. Og har lagt op i den sidste video. Ja, så fed. Stort. The race build? With a drift build, you'll have no trouble throwing the back wheels around corners. A drag build is all about raw power in a straight line. Forget cornering, this is all about the quarter mile. The off-road is a setup that'll give you the grip and shocks you need to survive bouncing around the scenery. Yeah. A runner build is ideal for urban environments. It'll give you maneuverability and a chassis that can take a punch. Nu har jeg også været at kigge på den race, hvor den er rigtig god til. Og den runner tror jeg også vil være rigtig god til. Drag ved jeg ikke, der skal nok have noget. Jo, den er lille og fin. Så en af de to drift? Nej. Jeg tror faktisk, at jeg bruger Mustangen, som jeg har. Jeg kan faktisk godt finde på at være en runner. Ja. Det gør vi. Lav den til en runner. Ikke lige nu. Sådan jeg har fået det, ja. Mustang. Den har jeg lige fået. Jeg ved, vi kan skifte den. Select. Se, ah, der er noget, jeg kan putte på.
ikke har fået noget der endnu. Jeg kan tage en masse disclosures op endnu. Performance customizations. Det er der sidder i den lige nu. Så. Prøv at se om... det er også den jeg har, ja, Buicken. Men hvordan var det så, vi byttede rundt på bilen, det kan jeg ikke engang huske. Jeg skal garanteret ud og køre med den, før jeg kan skifte ned på den overhovedet. Jeg tænkte mig, at få den der. Nå, vi skal prøve ud. Så får vi lige at se. Se der nisen der. Skal bare lige prøve at se om jeg kan... hvordan lige får den... jeg kan simpelthen ikke huske hvordan det er, men... den der, hvis jeg nu kan swap den. Så er der der, Jürgen der. Den der, den der. Swap. Kan jeg så få den der Nissan der? Nej, det kan jeg ikke. Drift track. Offroad. Oh ja, runner. Sådan vi gør. Sådan. Oh yeah. Horsepower 147. Customization. Ingenting. Simpelthen på den suge klassisk vis. Og det er den, har nu. Jeg ved ikke om skal være det, om det skal være sådan noget der. Jamen, det overhovedet behøver hvad det der. Om det skal være sådan noget der. Det skal den se ud, sådan der. Blinklysene er dernede for noget.
Jeg skal næsten også være sådan noget. Trods at jeg tager sådan noget der i stedet for. Det er faktisk fedt ud. Så har den der. Anything, yes, wheels, there, bicycle garage, rear bumper, så kommer til at se ud som den helt nye Nissan GT-R. Den ser sådan ud. Ja, der må gerne stå det der. Headlights. Jeg skal lige prøve den. Lige høre den engang. Hør hvordan det lyder. Den er glad for, jeg har fået den der. Og jeg er også glad for, at jeg har været ligesom en runner. Helt klart, det er ikke altså den her lille sag her. Den bliver glad for, den der. Så den er rigtig glad for, den der. Så Jessie, hun har den der. Så det er fedt nok. Men så har vi det. Så har vi en Buick. Vi har Buick, vi har en Subaru. Vi har en Ford Mustang, og så har vi Nissan indtil videre, som vi selv har fået. Øj, jeg glæder mig til, at der kommer mange, mange, mange flere biler. Jeg glæder mig så meget. Men jeg tænkte lidt, vi tager det på et andet tidspunkt. Så nu har vi fået den. Og så siger jeg lidt, synes jeg lidt, at vi ses næste gang. Og tager noget nyt op.
til den gang. Men kan I have det mega fedt derude. Vi ses snart igen. Kan I hygge jer? Hej hej.